Men det var også lidt spændende at komme gå ned på Rungstedlund der gennem fuglereservatet og så komme ind. Så sad Karen Blixen ind i stuen, de gardiner, der var hen ad gulvet, og blomsterbuketterne og hvad der var. Jeg fik også lov til at gå ind selv på hendes arbejdsværelse og kigge. Jeg husker en gang, at det har jeg også skrevet om i bogen, at jeg havde den her æresfrygt. Og så en gang kom hun på besøg sammen med sin bror Thomas. Og min mor var også altid sådan lidt bekymret for den her berømte forfatterinde, der skulle komme. Så jeg havde jo så, efter jeg havde sagt pænt goddag til baronessen, så vidste at de skulle ind og have kaffe ind i spisestuen. Så løb jeg ind, og så kravlede ind under bordet ind i spisestuen. Og så sad jeg derinde, og duen den gik jo godt ned hele vejen rundt det her runde bord. Og så kunne jeg se deres fødder. Og jeg kan så tydeligt huske, at jeg kunne på fødderne kunne jeg se på, hvem det var, der snakkede. Men så kunne de jo konversere fra Søren, og det tog jo tid. Og jeg tog ikke give mig til kende. Så jeg sad rigtig længe derinde. Og der er også en anden episode, hvor hun får noget galt i halsen. Og min mor, hun er bange for, hun sidder i sofaen, og min mor, hun er bange for, at nu skal den her svagelige, verdensberømte forfatterinde dø i vores sofa. Og det, hun hoster jo og gør ved. Og så, lige midt i sådan en, midt imellem sådan to hosteanfald, så kigger hun meget bestemt på min mor, og så siger hun til min mor, jamen så sig dog noget morsomt. Og så hoster hun. Sådan er der forskellige, men for mig var hun jo ikke forfatter, for mig var hun en lidt mystisk gammel dame. Jeg fik også legetøj af hende og bøger og sådan noget. Jeg vil ikke fortælle det hele, men det står altså noget mere der. I stedet jeg også kom i min barndom, hvor jeg skulle lege, det var på Nivågård, hvor mine fætre de boede. Og det var også et rigtig spændende sted at komme op. Og min onkel var direktør for Nivågård og teglværket. Og dengang, der var der landbrug. Og allerede der begyndte jeg så at blive interesseret i landbrug. Jeg synes, det var fantastisk spændende med traktorer og mejetærskere og køerne. Og jeg kan huske, de fik rørmalkning. De havde rød dansk malkegræs på Nivågård. Så fik de rørmalkning op og sådan noget. Og så når vi skulle ind, blev kaldt ind til, når vi skulle spise, så tog min onkel, onkel Claus, så tog han så sit jagthorn, og så blæste han. Så kunne vi høre det hele vejen ud i parken, og nu skulle vi hjem. Han havde jo også været modstandsmand, så altså, der kom mange af de der. Og jeg tror, det der med at være født lige efter krigen, jeg tror, det betyder noget for ens opfattelse af verden. Og det betød også, at jeg meget tidligt og stadigvæk har tre politiske ikoner, som på en eller anden måde danner det billede, jeg har af mit politiske synspunkt. Det er Winston Churchill, som jeg hørte meget tidligt om. Og så er det Robert Kennedy, altså præsidentens lillebror, fordi han fik mig til at lukke øjnene op for fattigdom. Og han havde også det, at han snakkede til ungdommen. Det var under Vietnamkrigen, og han havde det der ungdommelige. Og det var meget svært for mig at se, at han var anti-amerikansk. For hjemme ved os var amerikanerne jo nogle af dem, der havde hjulpet os med krigen. Så jeg havde svært ved at være anti-amerikaner. Men jeg var mod Vietnamkrigen. Og den sidste, det var så Martin Luther King. Og de tre personer, dem har jeg stadigvæk på en eller anden måde sådan, som idealer. Eller som, altså det er derfra sådan. De er lidt forskellige, men de har også noget til fælles. Der prøver jeg så i bogen at koble det sammen, hvor jeg prøver ligesom at samle det, de har til fælles. Så det er måske slet ikke så mærkeligt, at man kan have de tre ikoner der. Jeg vil også sige, at og det skulle jeg måske have sagt lidt før, at hvis nu der er nogen, der sidder, mens jeg fortæller og har et spørgsmål, så er jeg meget åben over for spørgsmål. Hvis
der er nogen, der synes, det kunne jeg godt lige spørge ind til. Så I skal bare sige, halløj, hvis der er et eller andet, jeg gerne vil spørge om. Nu laver jeg så kaffe om cirka 3 minutter, så kan du da godt lige tage et spørgsmål. Ja? Det var jeg. Jeg har været sygeplejerske fra 87. Der gik jeg i gang med at uddanne mig. Og så til 15. 2015. Og jeg var i mit distriktsarbejde, som var den bedste periode, synes jeg, min periode. Det var så til sidst fra 2003 og så til 15. Da jeg var der. Inden kaffen kan jeg lige sige på spørgsmålet, hvad handler min bog så egentlig om? Og den handler jo om, at det handler om livets overgang. Og så handler det om at komme videre efter nederlag. Så handler det om, at jeg har en oplevelse af, at jeg er blevet mødt igennem livet med at åbne døre. Så tænker jeg også på, nogle gange, så er der også mennesker, der har en oplevelse af, at de altid møder en lukket dør. Mit liv har været præget af, at der har været et eller andet sted. Hvis ikke der lige har været en helt åben dør, så har altid været en kattelem, der har været åben. Og det gør jo, at man bliver taknemmelig over, at midt i alle trængslerne, så er der altså en åben dør. Jeg kan huske en gang, da vi havde gården, så kom der strømsvigt. Vi havde jo bygget løsdriftsstald, og der var køerne var sårbare over for, hvis ikke man kunne få malke til tiden. Og så gik strømmen jo. Og så ringede jeg ned til Werner Ørskov, som jeg kendte, nede i Nørre Vium. Og jeg vidste, han havde et nødstrømsanlæg, og så spurgte jeg ham, hvad jeg skulle gøre. Jamen, han var parat til at banke det op af cementen. Det var støbt fast. Men han synes jo lige, inden jeg skulle det, så skulle jeg lige prøve at ringe til Niels, som sidder her. Og så ringede jeg så til Niels, og så sagde jeg, ja, på røven. Ja, det kunne tænke han jo nok, jeg var, fordi jeg mangler jo strøm. Jamen, så sagde Niels, jamen, hvis du skaffer kablet, så skaffer jeg strøm. Og Niels, han var chef over på Danmarks Protein, som var vores nabo. Og så vidste Werner Ørskov, han vidste, at der i Sønder Fælling, hos el-installatøren, der var en stor kabelrulle. Så han ringede så til ham og spurgte, om han ikke kunne køre den ud til Sønderup Gård. Og så blev den kørt ud, den der store kabelrulle, og så blev den ligesom sådan en haveslang rullet ud. Og så havde Niels arrangeret et eller andet med, at man kunne få den koblet til. Og så havde vi fuld strøm i de 3 dage, hvor der var strømsvigt. Det kalder jeg en åben dør. Nu synes jeg, at vi skal holde en kaffepause. Ja. Ja. Det er ikke ret noget med bogen at gøre, men jeg kan ikke lade være med den betragtning, du har der med psykiatri. Ja. Ja. Du siger, at folk har behov for at fortælle om deres liv. Ja. Du møder jo det samme. Nu arbejder jeg jo lidt med mennesker, der har fået en terminal erklæring. Så ved vi godt alle sammen, så er vi ude på. Ja. Så er det altså en timeglas, der er ved at udløbe. Ja. Der opstår sådan set nøjagtigt den samme behov. Præcis. Ja. Præcis. Det er jo bare en betragtning. Det er fordi, at det er jo levet liv, er jo det, vi lever på nu. Altså, lige nu, når vi er her, så sidder vi alle sammen på ryggen af det liv, vi har haft. Men har du så også mødt, med hensyn til det der, har du så også mødt det, at det er faktisk fordi, at du er fremmed,
så kommer fortællingen sådan lidt mere glidende, ikke? Fordi der er ingen, du har ingen aktie i det. Jeg har ikke aktie i det, når jeg hører det. Men hvis det havde været en familiemedlem, så kunne det godt være familiemedlem kunne sige, jamen var det nu sådan, det er min nu, det var sådan. Det. Ja. Og det er jo ikke det, der er behovet. Behovet er jo sådan, at patienten eller borgeren har den oplevelse, at det er sådan, han hun opfatter sit liv. Ja, det er jeg fuldstændig enig med dig i. Og det er jo den, jeg var meget overrasket over, fordi jeg ved jo godt, at vi har alle sammen et privat liv. Jeg var meget overrasket over i mit arbejde som terapeut, hvor hurtigt og relation, altså man opbygger jo det, der hedder en terapeutisk relation, hvor hurtigt man den, man snakker med, kommer med nogle af de dybeste hemmeligheder er det jo ikke, men altså dybeste personligheder. Man kender jo ikke hinanden, men man sidder alligevel i en tryg sammenhæng. Patienten ved jo godt, at jeg har tavshedspligt, og jeg bruger det kun til på en eller anden måde at øge min forståelse. Så fuldstændig enig. Ja. Jeg vil tillade mig at haste videre. Ja, hvis I kan bruge det. Nu har vi snakket om Rungsted, og vi har snakket noget om det med at skrive erindringer, som jeg varmt vil anbefale. Uanset om man vil udgive det eller ej, så er det en spændende proces at gøre. Nu tager vi til Vestjylland. Simpelthen. Og det var sådan, at min far, han solgte sit firma i København, og så ville mine forældre, de ville gerne finde en gård i Jylland. Og de havde jo været unge i Jylland, og min far havde brændt trækul under krigen. Det er en rigtig spændende historie, som jeg ikke kan komme ind på her. Men under krigen, der brændte de trækul i Beavning og i hele Jylland. Og de havde fundet hinanden. Min mor er skovredder, der er oppe fra Gammel Estrup. Er det fordi, jeg står for tæt ved højtalerne? Er det bedre nu? Det er bedre, ja. Vi kan gøre sådan her. Nu skal I se, fordi jeg ved, når vi laver musik, så skal man passe på, at man ikke kommer ind i højtalerens... Det kan være, det hjælper lidt. Nå, men så har de... Og så købte de Kappel Hovedgård ved Lemvig, mine forældre. Og jeg ville jo gerne være landmand. Jeg kan huske, Karen Blixen spurgte mig en gang om, hvad du gerne vil være, når du bliver stor, så sagde jeg, at jeg gerne vil være landmand. Og det tror jeg passede hende udmærket. Så kom jeg til Lemvig, og mit første møde med alt det, jeg skulle lære, det er, kan jeg lige vise her, det har jeg dokumentation for faktisk. Det her, det er Kappel, hvis man kan se det, som ligger op i på over for feriecentret i Lemvig. Men det er ikke så meget det her. Der kan I se, der er en mur her. Og der er en møding der. Og min første opgave, da jeg kom der og skulle til at være landmand, det var, at jeg skulle selvfølgelig mure ud ved køerne. Og det var en gammeldags båsestald med grebning. Og så tog man med skovlen netop og løste op der, og så skulle man så køre op her. Og det er ikke sin sag. Især ikke, hvis det lige har regnet. Så jeg, første gang jeg skulle køre herop, her der er udgang af kostanden, så kører man herop, så skulle man dreje herop, så gik brættet herhen. Jeg tror ikke, jeg behøver at fortælle mere. Men så er der jo det igen med de her åbne døre. For det første så, en af kalene, han hedder Tage Jensen, han morede sig over, det så lidt sjovt ud, sådan københavnerdreng, det er fra Rungsted skulle. Men anden gang jeg skulle op, så ville han jo alligevel gerne vise mig, hvordan man gjorde. Og så ret hurtigt, så fik jeg faktisk taget på at køre på det her. Man skulle også læse støvden på den rigtige måde og sådan noget. Så det var en af de der åbne døre. En anden åben dør, som der også var, det var, at den tidligere ejer
Han var faktisk ret så galsindet. Det var ikke ret sjovt. Vi fik en masse skæld ud. Men de håndværkere, der kom for at gøre stuehuset klar til mine forældre, de havde jo lagt mærke til det. Så de havde lavet et advarselsfløjt, når han nærmede sig. Og der var en af de der malere, han var rigtig god til at fløjte, så man kunne simpelthen høre det. Det gik også sådan en ekko i sådan en gårdsplads der. Så kunne han fløjte den der. Så når han kom, så... Jeg ved godt, hvad jeg fik skældt ud, men jeg havde lige fået det der lille skulderklap der, at de havde lige set det. Det var en anden åben dør. Men på den anden side, så gik det jo heller ikke hverken værre eller bedre, at da jeg havde været der et stykke tid, så var jeg faktisk noget forslået. Og så var det, jeg så en annonce vi havde været ved at opgive, kan man sige. Også Vesten følte, jeg var hård og sådan noget. Men så opdagede jeg på Læger og Landbrugsskole, der kunne hun tage uddannelsen som grundskole, landbrugets grundskole. Og der søgte jeg så ind, og der kom jeg så ind på grundskolen, og der mødte jeg forstander Svendstrup, han bød mig så velkommen. Da jeg kom ind der, det stod og bød alle velkommen. Og så kom jeg med i en sammenhæng. Nu kom jeg jo fra at være alene i verden, kan man sige. Næsten alene i verden, bortset fra, at der var nogle advarselsfløjt. Så kom jeg ind på en skole, hvor der var en rigtig, rigtig god atmosfære over for unge mennesker. Og han kunne sikkert godt, jeg ved det ikke, men han kunne sikkert godt se, at jeg skulle måske have lidt mere hjælp, fordi jeg snakker jo sjællandsk. Og kammeraterne på skolen, de kom fra Thy og fra Mors og fra alle mulige steder. Men ret hurtigt, så gik det faktisk rigtig godt. Og en af de kammerater, jeg fik meget tidlig kontakt med, det var Gert Karkov, som jo senere blev viceformand for landbrugforeningerne. Han kom også fra byen, nede fra Bramminge. Så vi havde et, kan man sige, et fællesskab, men han havde en bedre kontakt til, fordi han snakkede jo sønderjysk, så han havde en bedre kontakt til de andre på holdet. Men fordi jeg var gode venner med Gert, så pludselig så fik man jo faktisk venner. Og vi fik rigtig gode snakke, og der kom malkekurser, så vi brændte jo for den her sag. Efterfølgende så fik jeg plads på Avsumgård, blandt andet. Jeg havde søgt plads på Sjælland, og der mente de, at jeg skulle søge plads i Vestjylland. Og i Vestjylland mente de, at jeg skulle søge plads på Sjælland. Men Knud Lundgaard op på Avsumgård, han spurgte mig, om jeg kunne komme op om morgenen, og det kunne jeg jo godt. Og så fik jeg så plads på Avsumgård i den der nye, flotte løsdriftsstald, der var dengang. Og der var også en åben dør. Der var mange i Rungsted, som spurgte, at jeg mente, at altså vestjyder, de er altså ikke nemme at komme. Hvad er det? Det er langt væk. Og det må jeg sige, at det er ud fra den. Det som også meget gerne, når man læser bogen, kunne se, at den holder ikke i virkeligheden. Det er nogle andre ting. Som Niels Hausgaard siger, at vi er ikke så forskellige, det er kun lyden, der er forskellig. Efter landbrugsuddannelsen, og jamen, så køber Elsebeth og jeg, så køber vi Sønderup Gård herude i Nørre Virum. Vi har også en lille gård ude i Dybe, hvor vi har grise, og jeg tager HF. Og så køber vi Sønderup Gård, og så ret kort tid efter, så kommer landbrugskrisen jo bragende på fuld løn. Sønderup Gård, det er også der, hvor Niels hjalp med strøm dengang med Strømsvik. Og der bliver jeg så aktiv i landbrugskrisen der, hvor jeg går ind i, jeg oplever, at etablerede landbrugsforeninger, de mener ikke, man skal snakke om krisen, for så snakker man bare landbruget ned. LR80 opstod så i protest imod landbrugsforeningerne, men i mit hoved var de lidt for meget i retning af Mogens Glistrup, som jeg ikke brød mig om. Men så ude i Sønder Fælling, der var et andelslandbrug, der hedder Søgaard. Og så via Løsdriftsforeningen og Spillemandsmusikken, der får jeg så kontakt med Peter Bay Knudsen, som var derude. Og så var det der, at der kunne man snakke krise. Vi lavede kaffeklubber. Det var mit første møde med gruppeterapi. Fordi man jo ikke snakke. Hver landmand sad jo alene med sine problemer. Men i virkeligheden var vi jo ikke alene om det. Vi havde dem jo alle sammen. Så de skulle godt snakke om dem. Så der havde vi kaffeklubber,
Og vi snakkede om det, og jeg vil våge den påstand, at det var med til at forebygge. Der var faktisk landmænd, der begik selvmord under krisen dengang. Og vi lavede demonstrationer ind til dyrskuddet. Jeg kan huske en gang, at Kelsen han skulle byde velkommen ind på dyrskuddet i Herning. Og så havde vi så sat os bagved. Og så havde vi alle sammen en hvid t-shirt under vores bundeskjorte med et bogstav på. Og så Sten Møller, ham kender jeg sikkert fra. Det er ham med halmehusene. På et tidspunkt så råbte han stop tvangsauktionerne. Og så havde vi taget vores skjorter af. Og så rejste vi os op lige bag ved Kelsen. Og så stod der stop tvangsauktionerne. Og min andel var mellemord mellem stop og tvangsauktionerne. der mødte jeg så på vejen ned af derfor den scene. Der blev jeg skældt ud af Bent Hansen, som lavede ude på landet. Fordi han mente, jeg var kommunist. Og at jeg havde svinet hele landbruget til. Det kunne jeg sige, jeg var i hvert fald ikke kommunist. Det kan godt være, at det ikke passede ind i det etablerede, men i hvert fald var jeg ikke kommunist. Så der var, jeg kan også huske, vi var, når kammeraterne skulle på tvangsauktion, så var vi, mødte vi op i retten, og så sang vi en fra højskolesangbogen og sådan noget. Så var der en gang, den dag jeg havde reception med bogen, så kom der en af de gamle kammerater fra Søgaard, som kunne huske, jeg havde så glemt, men hun kunne huske, at jeg havde en syltræsglas med fuld af fluer. Så midt under tvangsauktionen, så lukkede jeg op for. Så der var noget protest i det. Men det gik jo hverken værre eller bedre, at på et tidspunkt, så måtte vi jo så fra gården, og jeg var så heldig, at kunne få den solgt. Jeg synes ikke, jeg gør noget. Ja, du står for langt fremme. Så er jeg for langt fremme. Jamen, du skal gå lidt tilbage. Jeg tror, du skal gå lidt tilbage. Nej, det skal nok gå. Jeg skal lige se, hvad det er, jeg skulle sige. Nej, men så sker der jo det, at vi kommer fra gården, og så skal jeg til at lave noget andet. Og det der med åbne døre, fordi min far havde kautioneret for det hele liv. Og jeg vidste jo godt, hvor det så ville bære hen af. Men på den anden side var, vi kunne heller ikke blive der, fordi krisen den blev bare værre og værre. Og det er igen det med åbne døre, fordi vi havde et godt samarbejde med banken i Lemvig, Nordvestbank. Og der fik vi simpelthen lavet nogle gode aftaler, så vi kunne få den solgt i fri handel, og vi kunne komme derfra uden at belaste de altså foderstof og dyrlæge og hvad der var. Det skulle nok, så den kunne blive solgt i fuld produktion. Og så efterfølgende så fik jeg så personlig gældsanering. Og det der, den der lov med personlig gældsanering, det er faktisk også en åben dør, fordi hvis man på ærlig vis er gået på røven, så var der faktisk en vej ud. Ud af det, og det var en stor hjælp. Så da jeg så kom fra gården, så kom jeg over på mejeriet herover i Ringkøbing og arbejde. Og der mødte jeg jo også mange andre, blandt andet landmænd, der var kommet fra gården. Og det var for mig en stor trøst, kan man sige. Og så på et tidspunkt så jeg, at der var en stilling op på Pallisbjerg skolehjem, hvor de søgte en pædagogmedhjælper. Så kom jeg derop og arbejde, og så havde jeg så søgt ind på sygeplejerskolen i Holstebro. Og hvis nogen spørger mig, at flytte fra Rungsted til Vestjylland, det var der noget af et skift. Okay, det var det da, kan man sige. Men det største skift, det var faktisk at gå fra landbruget til sygepleje. Ikke fagligt, men det var mere, kan man sige, kulturen. Tidsånden i sygeplejefaget. Ikke i praksis, når man var ude i arbejde på sygehuset. Der var ingen problemer. Men det var ligesom identiteten i faget fra skolens side, synes jeg. Der var man lidt udfordret. Den kamp tog jeg selvfølgelig op, vil jeg ikke finde mig i. Og der blev, jeg fik en rigtig god eksamen, men det var en udfordring, som var nok større end at flytte fra Rungsted til Lemvig.
Noget, der har fulgt med hele vejen, lige fra jeg blev født og så til nu, det er det der, som Flemming, han har en sang, Flemming Lauridsen, om at man skal have noget at falde tilbage på. Og det er musikken. Musikken har overlevet, for mig har musikken overlevet alle de der forskellige skift i livet. Og det er altså rigtig rart at have, når der er udfordringer i livet, så have noget, der er uafhængig af penge. Altså det kræver bare, at man engagerer sig i det. Så det er også en kæmpe åben dør, det at gå ind og beskæftige sig med musik, sang, kor og sådan noget. Derfor er sådan noget som VAM i Hvidebæk, det er også en åben dør for alle de mennesker. Gymnastikforeningerne, ikke? Også, der er også en åben dør, hvis man tilflytter og gerne vil i kontakt med den by, man flytter til. Så skal man da melde sig ind i gymnastikforeningen. Og sådan er der forskellige veje til at komme videre, når man står sådan på bar bund. Da jeg så gik, så havde jeg et rigtig godt arbejdsliv som sygeplejerske. Først på daghospitalet, hvor jeg arbejdede meget med gruppeterapi, og så senere som distriktssygeplejerske i Skjern og Tarm området, hvor jeg kørte rundt. Og jeg blev meget udfordret, da man så ændrede distriktspsykiatrien til ambulanspsykiatri. Så blev jeg meget udfordret af, at man ligesom nedlagde en masse ting, der fungerede rigtig godt. Der har jeg også et relativt langt foredrag om, hvad det egentlig betød i praksis, når man nedlægger noget, der fungerer godt. Så på et tidspunkt der, da jeg blev 62, så tænkte jeg, nu kan jeg ikke holde ud i virkeligheden, at stå ansigt til ansigt med de vilkår, som der var kommet i psykiatrien. Så valgte jeg at gå på efterløn. Og så, jamen, så har man jo musikken at falde tilbage på. Så det har været med hele vejen. Det, som jeg vil prøve nu her til sidst, det er at fortælle lidt om min banjord. Fordi efter jeg var blevet pensionist, så begyndte jeg at bygge banjord. Og det er, de bliver bygget, jeg kommer ned i Lume Genbrug her i Hvidebæk for eksempel. Og så er der rigtig flot egetræsbord. Det er lidt ud af mode, så derfor så er det ikke så dyrt. Men det er massivt. Og så kan jeg godt stå og kigge på det, og så kan jeg godt fornemme, om hende, der står og vil sælge det, om jeg skal sige til hende, hvad jeg skal bruge det til eller ej. Så der er nogle gange, jeg sådan lader være med at sige, at jeg skal skære det op og bruge det til banjord. Andre gange kan jeg godt finde på det. Men jeg begyndte så at bygge banjord. Og til slut, der vil vi lige spille lidt banjemusik. Den type musik, som den her type banjord bruger, går. Ja, vi ses i aften. Ja. Jeg har en lille sjov historie. For mange år siden, da jeg arbejdede på et plejehjem, der var det ikke kutumen, at der var kommet mænd ud i plejen. Nej. Så jeg passede en ældre dame, der var tidligere lærerfrue. Og hun var sådan meget speciel, men sød og rar og nem at arbejde sammen med. Og så havde vi jo fået en mandlig sygeplejerske. Så da han kom ind til damen der, så blev han lige vist der, om du kunne godt gå ud der. Jeg skal aldeles ikke have hjælp af en mand. Jeg synes, det var så sødt. Det oplevede jeg ikke, men jeg oplevede en anden udfordring ved på plejehjem, da jeg var i praktik. Det var at finde ud af alle de lag af underkjoler. Og der var, altså, de var jo venlige, de her gamle damer. Og de sagde unge mand og sådan noget. Men det kunne jeg så ikke rigtig, og jeg kunne heller ikke sætte papillotter i. Men ellers så gik det. Men den er altså lavet af træ fra en genbrugsbutik, så man kan sige, at den er bæredygtig. Og det meste af det har jeg lavet selv. Og den spillestil, som der bliver brugt på den, det hedder klovhammer. Det er der ikke ret mange, der kan. Johnny Madsen?